flot. Ja. Nå? Jamen, det er jo ikke fordi, der er holiday, det er jo fordi, de bare ikke åbner. Vi har været mega gode til at tage ud og handle tidligt. Der er selvfølgelig ikke noget, der har åbent her i Spanien. Klokken er halv ni. Der er ikke noget, der er åbent. Det føles, der er ikke et menneske, der ses. Nej. Og det er en tirsdag. Det er en spøgelsesby, det her. Ja. Så vi har besluttet os for at sidde og vente en halv time ude på parkeringspladsen, indtil de åbner. Fordi de typer er vi. Og så kan vi lige så godt bare sætte os og arbejde på vores telefoner af. Så det er planen. Puh, ja. Jeg er sulten. Ja, vi er virkelig sultne begge to, fordi vi har heller ikke handlet ind. I går vi heller ikke handlet ind. Så Og du gik i seng sulten? Ja, jeg valgte bare at gå i seng, fordi jeg var så sulten. Så det er der, vi er. Det kan jeg godt vente mig til i den her uge. Se, en stor... Du kommer ikke til at blive sulten. Du kommer til at være røvmæt. Ja, måske. Du spiser jo 800 kalorier til arbejde. Ah, det er måske også lige at skrue den op en nøk, ikke? Skal vi så tage Lidl, eller skal vi tage McDonald's? Så vil du gerne have Lidl. Ja, ikke? Ja. Er det ikke hyggeligst? Ja. Hvad skal vi have? Vi skal have en masse forskellige ting. Vi skal have den ind til min madplan, først og fremmest. Og det har jeg fået sat op på appen. Nu har vi jo selvfølgelig lige kørt appen på min telefon, så vi filmer med, så vi bare lige tager nogle screenshots. Men det her, det er indkøbslisten. Bare en del. Men det er til hele ugen. Så der er vi for at handle ordentligt ind. Og for at handle billigt ellers. Vi har rødløg her. Ja. Vi skal have i kolonivarer. Hvad hedder det? Kolonialvarer. Hvad hedder det? Hvad? Kolonial. Kolonial? Jamen, den har jo delt op, så der, jeg ved, hvor jeg skal gå hen. Kolonial. Kolonial. Vi skal have pasta. Oh, det er lige her. Vi skal have pasta. Ja. Så skal vi have... Du skal også have. Ja. Den kan jeg godt. Vi kan bare tage hele den her. Jo. Er du okay med chokolade? Ja. Super. Er der ikke 35 gram protein i her? Per shake. Let's go. Hvad mangler vi? En masse ting. Mangler havregryn og sådan noget. Den der. Det er ferineren. Hvis det er noget, jeg elsker, så er det pistachies. Det er verdens bedste. Laktosefri. Den med laktose, det der. Der er sind laktose lige der. Det er fordi, de er nye farver. Ja. Det er sådan, at Anna ikke bruger i bukserne. Ja. Nu hvor vi handler så mega meget, så prøv lige at gætte ned i kommentaren, hvad det bliver, det endelige beløb i danske kroner. Nå, okay? Stop. Det er i danske kroner. Så stop videoen lige nu, og så skriv ned i kommentaren, hvad I gætter på. Må man ikke snyde? Det er det vigtigste. Ja. Vi tager det. Man ikke kun vælger de ting, der står, altså så hvis der står... Hvad mener du? For eksempel, når jeg laver madplaner til mine piger, så spørger de sådan typisk altid også, skal jeg tage skovmandsbrød eller sådan noget? Ja, og så det er vel lige meget? Ja, det er fuldstændig lige meget. Ja. Tag det billige, hvis der er noget til tilbud, så tag det. Ja. Måske bare lige kigge bagpå, for det kan selvfølgelig variere ekstremt meget med kalorier og sådan noget, men tag det billige i hvert fald. Og vi har tun, ikke? vi har tun. Ja. Det er bare til min morgenmad. Det er lidt forskelligt, ikke? Ja. Er der cirka 500 gram. Mandler er forholdsvis dyrt. Ja. Og vi er endda i Lyppen. Basmetisk ris. Ja, det mangler jeg. Hvor er det henne? Fordi jeg er sulten. Okay, vi fik handlet alt det her. Og så mangler vi lige, to varer, som vi skal hente i Mercadona. Ja. Og er I klar til at høre, hvad det kostede? Det er vi. Okay. 54,77 euro, svarende til ca. 400 danske kroner. Det synes jeg er okay for to mennesker. Enig. Til en uge.
undtagen de to ting, vi mangler, som er ris og quinoa. Der ikke hedder quinoa, siger frø. Nu skal vi bare lige handle de to sidste ting over i McDonald's. Så skal vi hjem, og så skal jeg lige forklare, hvad det er, vi har handlet, og hvorfor vi har handlet det, når vi kommer hjem. Så er vi tilbage fra indkøbsturen, og jeg har lige fået spredt alt ud på bordet, så det er, I kan se, hvad det er, jeg har fået købt. Og lige nu der skal jeg spise efter den her madplan på 1600 kalorier, og der er det mega vigtigt, at jeg selvfølgelig får nogle gode madvarer. Så derfor har jeg købt et stort sådan, madudvalg til de her generelle sådan, måltider, jeg skal have. I kan også lige se, hvad det er for noget, jeg skal spise i løbet af min dag. Jeg har taget udgangspunkt i to aftensmad. Måltider, to morgenmad og to frokost for ligesom at gøre det nemt og overskueligt for mig. Og så har vi købt dobbelt op, fordi Rasmus selvfølgelig også spiser mad. Og jeg har selvfølgelig gjort sådan, at jeg kigger rigtig meget på proteinindtag, fordi det skal være 30%, som der består af protein i min kost. 50% skal bestå af kulhydrater, og de sidste 20% skal bestå af fedt. Så jeg har selvfølgelig kigget ind på at købe nogle gode proteinindholdige ting, både skyr og så nogle af de her proteinting for lille. Det er det, de har ekstremt meget af. Det er super nice. Og så har jeg selvfølgelig også købt noget kød, blandt andet kylling og oksekød, som jeg kan bruge lidt forskelligt i mine retter, alt hvad jeg har lyst til. En masse grøntsager selvfølgelig, fordi at det er super, super vigtigt. Både til de her mellemmåltider, jeg har, men også i forhold til min aftensmad osv. Og så har jeg selvfølgelig suppleret op med, med de her forskellige kulhydratkilder som ris og pasta. Hvor er det her? For eksempel. Som basically kommer til at være det, og så har jeg noget havregryn også, som der også kommer til at være i morgen. Jeg har egentlig ikke købt noget brød, for jeg skal ikke rigtig have noget. Jeg skal ikke have nogle sandwich eller noget, det synes jeg egentlig, jeg har været noget. Det har jeg nok ikke. Så der er en masse forskellige ting, og nu skal jeg egentlig bare sætte det hele i køl, så da jeg kan komme i gang med at få mit første måltid. Nu klokken er 10, så jeg er lige ved at dø i sult. Og det skal være en chia-grød overnight med æble, så det glæder mig til at få lavet. Og hvis jeg har lyst til at følge mere med i forhold til det her med, hvordan jeg spiser på en uge, så skal I selvfølgelig se de andre videoer, der kommer op. Og ellers så håber jeg, at I den her video. Husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe. Det gør mig super, super glad, at I følger med. Det er så dejligt at se.